hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Yes, Christian Tørnsen, I vinder 3-0 over Esbjerg i dag. Kan du lige sætte lidt ord på kampen, og hvordan du oplevede den fra sidelinjen? Jamen, det var en kamp, som vi var forberedt på, ville blive svær. Så spillede vi en fin kamp, synes vi selv, sidste weekend mod FCK. Så det at finde ud af, om vi var ikke sige, den bløde mellemvare, men i hvert fald kunne gå ud og præstere igen og tage fat i en ny kamp og en ny modstander med det samme udtryk og den samme måde, vi gerne vil spille på. Det var vigtigt, og det synes jeg, vi så. Jeg synes, vi så et hold, der tog fat i kampen fra start af. Og selvfølgelig kommer modstanderne også til at have nogle perioder, men jeg synes, det var en kamp, hvor vi var 3 mål, hvis ikke bedre end dem. Så det var fint. Hvad har I... Altså... Jeg arbejder sikkert med en masse ting, men hvad har I primært arbejdet med her hen over den vinterpause? Jamen, vi arbejder videre med det udtryk, kan man sige, vi gerne vil have, og det indbefatter rigtig mange ting. Det er både vores pres, hvor vi gerne har vil blive endnu mere aggressive, kan man sige, komme ud med et endnu højere udtryk, prøve at stresse modstanderne lidt tidligere. Det ser vi også på alle 3 mål i dag faktisk, hvor vi får stjålet dem. Så vi arbejder lidt med vores udtryk som hold, altså stadigvæk sådan, hvad er det for en mentalitet, vi spiller med i de her kampe? Hvordan præsenterer vi os i vores udtryk, sådan rent mentalt? Det har vi også brugt en del tid på, så der har egentlig været mange ting og mange paletter, vi har været rundt om, inklusive selvfølgelig at få nogle af de her nye spillere spillet med ind på holdet. I har omskolet Valdemar Kvasniak fra angriber til at spille en 6'er nu. Ja. Hvordan synes du, han klarer den omskoling? Jamen, det synes jeg, han klarer godt. Altså, det er klart, Valdemar har stadigvæk nogle ting, som han kan blive dygtigere til, primært i spillet på bolden, men han har nogle helt vildt spændende kvaliteter i forhold til hans pres. Er jo en enorm duelstærk spiller, en enorm stærk spiller i forhold til at bryde bolde, og er en enorm løbestærk spiller. Så det, at vi har fået ham ind på en position nu, hvor han kan duellere lidt mere og vinde nogle bolde, det klæder både hans spil, men det klæder også vores hold helt vildt. Så det har været et spændende forløb. Og så havde I comeback i midterforsvaret i dag til Max Juhl, som har været ude lang tid. Ja. Hvad kan du sige til ham, eller om ham i dag? Jamen jeg kan sige sådan helt overordnet faktisk, at som jeg også sagde til dem dernede, at jeg synes jo, det er en hyldest til det træningsmiljø, der efterhånden er lavet, og en hyldest hele vejen rundt. Altså nu har vi Yusuf og Jonathan med fra førsteholdet, som ikke har trænet så meget med gruppen. Vi har Lukas Larsen med og Svartov fra førsteårs U17. Som bare går ind og er plug and play i den måde, vi gør det på. Og så sådan en som Max, der har været meget ude. Josef har også været lidt ude. Er to spillere, der bare kan gå ind, selvom de ikke har fået så meget tid. Så har de igennem træningsmiljøet holdt sig klar, og de præsterer jo begge to rigtig, rigtig fint. Og det var fantastisk at se Max igen nu. Det har vi ventet på, og det har han om nogen ventet på endnu længere. Og sådan starten på foråret generelt, en flot uafgjort mod topholdet FCK, og så den her sikre sejr i dag. Hvad vil du sætte ord på jeres start? Jamen, den er også på mange måder, som vi gerne vil have den. Altså, vi synes egentlig, vi har spillet nogle gode kampe. Det har været, ikke det vigtigste, fordi det er vigtigt for os, at vi bliver ved med at hente de point og de sejre, som vi synes, vi skal. Men vi er også meget opmærksomme på, at det kommer ved at holde fast i udtrykket og holde fast i det, vi træner på. Og der synes vi, der var nogle gode ting mod FCK. Vi synes, der var endnu flere gode ting i dag, og så forventer vi selvfølgelig at kunne lægge på i næste weekend også, når vi spiller mod Lyngby. Og så, som vi siger til dem, der er så mange point at spille om stadigvæk. Men ja, hver enkelt kamp og hver enkelt god præstation, det arbejder vi videre fra. Tak for det, Christian. Selvfølgelig.